Ja, velkommen Steffen Brandt. Jo, tak for det. Og tillykke til både dig og dine bandkolleger med jeres nye album her, som netop bærer navnet Det Gode Liv. Ja. Og jeg synes, vi skal få den der kuglegrill af vejen nu. Ja, skal vi ikke altså, få den rullet ud? Hvad er det, det handler om? Jamen, det handler jo først og fremmest om, at man på et tidspunkt, når man er ved det, man kunne kalde livets begyndelse, ikke? Der tror jeg, man har nogle drømme om, hvor man gerne vil se sig selv og hvilken retning man skal i. Men man har også nogle helt klare krav til sig selv om, hvad man ikke vil. Og et af mine helt store krav til mig selv om, det var, at jeg ville ikke ende i en sofa med en fjernbetjening, en kande kaffe, og så sidde og brokke mig over, at de ikke snart lavede en ordentlig tv. En anden den store frygt var tabet af værdighed, som for eksempel, hvis man skulle blive set, spottet med en motoriseret plæneklipper. Ikke? Så var det den tredje ting, jeg tænkte, det må aldrig ske for mig. Det var at se mig selv iført et forklæde i gang med at en stor gaffelagtig ting, og vende nogle bøffer på en grill, mens der sådan cirkulerede en eller anden form for cocktailparty forbi i baggrunden. Hvorfor ikke det? Fordi for mig var det forbundet, de begge ting, eller alle tre ting, var på en eller anden måde forbundet med et voksenliv, som jeg tænkte, sådan skal mit liv ikke være. Altså det er ikke, der er noget galt med det, men sådan skal jeg ikke være. Jeg vil bevare nogle af de værdier, jeg synes, der var vigtigt, og det var for eksempel at undgå at fordi man når et bestemt sted i sit liv, og så vil ligesom begynde at annektere, hvad jeg vil kalde en hel serie, en stribe af dårlige vaner. Og derfor så var jeg inde i et modstand. Jeg synes, grill var indbegrebet af borgerlighed. Men så kom den jo ind i dit liv alligevel. Ja, så kom den ind, fordi så skulle vi over have en eller anden følelsesfest, og så kom deres venner over, og så havde de sådan en grill med, og de gik i gang, og lige pludselig så tryllede de jo, det var det mest sindssygt vilde for lækre mad frem på den der grill, ikke? Og jeg må indrømme, jeg sådan rykkede lidt nærmere og tænkte, hvad skete der lige der? Og så tager det den ene sommeraften den anden, og lige pludselig så står jeg så i bidende kulde juleaften og forsøger at håndtere en flæskesteg eller en and? Ja, hvad som helst, ikke på den der grill, og det kan ikke blive koldt nok, og det kan ikke blive vildt nok. Den skal bare i gang. Og så er det på en eller anden måde, tror jeg, gået lidt sport i at få det til at virke. Ikke? Jo, men synes du så ligesom, at du... har du så ligesom sådan givet fortabt, synes du, på det der? Eller har du ligesom bare indset, det er måske ikke så slemt den da? Jeg tænker, det er lidt ligesom med nogle fordomme, så skal man udfordre dem. Og nogle fordomme skal man simpelthen holde fast i. Jeg kan for eksempel huske, at jeg har altid haft en fordom i forhold til det her med, at man siger, at hunde kommer til at ligne deres hunde. Ikke? Men her i sidste uge havde I et program om overvægtige hunde, ikke? Med samt deres ejer. Der må jeg sige, at den er god nok. Ja, det passede faktisk. De kommer til at ligne deres ejer. Det passede faktisk meget godt. Det passede sådan set meget godt. Jeg tænker bare, at der er mange fordomme undervejs i ens tilværelse, som det er helt vildt vigtigt at udfordre, fordi det er for mig at se næsten endnu værre, end at være modstander af nogle bestemte ting. Fordi hvis du holder fast i nogle fordomme, ikke, så er du lige så fastlåst som alt det, du virkelig er modstander af. For eksempel her forleden dag, det er jeg jo nødt til at sige nu her, i den bedste sendetid, en af måske de politikere, jeg aldrig sådan rigtig har været ret meget enig i, om ret meget, men en, der hedder Uffe Ellemann Jensen, er her på sin voksne dage lige pludselig rundet af en utrolig stor indsigt sammen i øvrigt med Mogens Lykketoft, kan de sidde og på en eller anden måde udlægge teksten i forhold til, hvad der sker ude i verden, på en meget, meget voksen og mature og humoristisk måde. Ikke? Og jeg hørte ham faktisk for nylig prøve at give et bud på hele vores holdning til for eksempel den der flygtningestrøm, som vi ikke ved, hvad vi skal stille op med. Ikke? Vi kan jo ikke bare lukke ned ved Kruså. Hvad skal vi så alle vidt over halv mand, og hvad skal vi gøre? Nej, men jamen, det kan vi jo ikke bare gøre. Det, hvor Uffe jo siger, det er jo simpelthen kommet for at blive. Og så siger han, jeg er sikker på, hvis vi spurgte danskerne, om de, når de ser den der båd med flygtninge på Middelhavet, vil sige, sænk den, de skal ikke ind, så tror jeg nok, danskerne vil sige nej. Det er meget skarpt sagt, hvis du spørger mig. Er der andre ting, som du, altså ud over kuglegrill og Uffe Ellemann Jensen, du sådan har skiftet holdning til i løbet af dit 61-årige liv? Jeg har af en eller anden mærkelig grund, selvom jeg har haft, måske har haft alt muligt anledning til det, har jeg aldrig lidt af sådan det store storhedsvanvid. Jeg synes, det er begyndt at komme nu. Nå, men du vil også begynde at have noget at have det, kan man nej, sige. Nej, det er det ikke. Og ved du hvad, apropos nej. Det, ja. Ikke, så synes jeg faktisk, så er der faktisk et klip, jeg gerne vil vise dig. Det er for 30 år siden, hvor du talte med en af mine kolleger. Er du 30 år siden? Det er 30 år siden. Okay. Og det kommer her. Tror du virkelig, det er sådan en, som dig og pigerne vil have?
Hvis jeg skal være helt ærlig, så ja. Hvor er det godt. Det var det er, i hvert fald en ung mand med selvtillid. Det var i hvert fald det er et fuldstændig eklatant, tydeligt eksempel på almindelig dansk selvovervurdering. Ja. Nej, men det var så hele pointen der, det var sådan en... vi spillede jo den der rolle, vi skulle forestille at være en rigtig mand. Så jeg var kastet op for første gang nogensinde. I mit liv var jeg kastet op i et jakkesæt og et slips, som man kunne se af på billedet, så var det begge dele rigeligt store. Ja, rigeligt med smør. Og der var det så meningen, at Mette Fugl skulle ligesom spørge ind til, hvad den der rigtige mand var. Og der fik jeg så påtog mig rollen til at prøve at spille den der karakter. Ja. Men altså, det var ikke ret langt fra sandheden, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi... Så sådan er jeg. Sådan er du jo. Ja, ja, sådan er jeg. Ja. Men altså, den der selvtillid der, er det, har du ændret på den? Altså, nej, eller er det der var jo som sagt, det var, vi forsøgte at skildre en mandetype på godt og ondt i forhold til et skred, der var kommet i hele kunstrolledebatten, hvor mænd i mange år ligesom var blevet, havde set sig selv af gode grunde, tænker jeg, kørt ud på et sidespor, hvor kvinderne var i gang med at definere sig selv i forhold til 100-200 års undertrykkelse. Der var manden sådan ligesom i en eller anden form for ventet position. Og lige pludselig kommer der sådan en mandetype tilbage, som buner af selvtillid og masser af penge. Ikke? Den nye plade, Det Gode Liv, hedder den. Og uanset om det så er med masser af selvtillid, eller hvad det er, altså, hvorfor hedder den Det Gode Liv? Den hedder Det Gode Liv, fordi der i den titel ligger der egentlig også et valg, som handler om, at hvis du vælger at se livet som det gode liv, så er du også nødt til på en eller anden måde for eksempel at svare på de spørgsmål, som du stiller nu. Ikke? Og jeg har tænkt lidt over det, altså, fordi hvis du slår op i for eksempel som en bog, vi alle sammen har ved hånden, nemlig nu dansk ordbog i gadesprog, det vi kalder ghetto-dansk, ikke? Og slår op under det gode liv, så står der, at det gode liv det er masser af champagne og ingen afgifter på bilerne. Ikke? Og hvis du spørger sådan, hvad skal man sige, det billede vi har af herre fra Danmark, så vil de nok sige, at de vil hellere have et stykke mad, ikke? Hvis du spørger mig, vil jeg nok sige, jeg tror, jeg går ind for begge dele. Ja. Men jeg tror, at hvis man skulle give, hvis jeg skulle give en definition på det gode liv, ikke, så tror jeg, at det bedste, jeg kunne gøre, ville måske være at tage et nedslag et sted, hvor det gode liv er. Jeg tror ikke, at jeg har svært ved at få dig og seerne til at forestille sig en sommerdag, en badebro, nogle unger, der fisker krabber, nogle krabber, som lader sig fiske, fordi de ved, at de bliver sluppet fri igen om en halv time. Men ser vi ude i horisonten, ser vi nogle skyer, der trækker op. Det tror jeg nok, vi gør. Der går en halv time, så styrter den ned, og de her unger og deres far løber hen ad en grusvej. Den mindste falder, slår knæet og begynder at græde. Den ældste begynder at trøste. Den mellemste bliver lige pludselig blå i hovedet, fordi i den madpakke, vi har med, er der valnødder, som han er overfølsom for. De når hjem til sommerhuset, kører på skadestuen, kommer hjem sent om aftenen og opdager, at de ferierne forbi. Det er slut. Næste dag skal de afsted. De får pakket bilen, gjort rent, ud at sidde i Opel Kadetten, starter op, og der er 100% stille. Der er en trykket stemning. Far kører, så bliver det på et tidspunkt, lyder det for bagsædet. Far, synger du ingen sang for det nye album? Det er det gode liv. Men er det simpelthen det, der er sket for dig, eller hvad? Nej, men det er jo bare for mig at se. Det er et eksempel. Men hvis du nu skulle have fortalt om den dag, hvis du skulle have fortalt om en dag, der var det gode liv, ja, det er lige præcis, for 30 år siden, vil du så have fortalt den samme historie? Det er jo den historie, der, og det der pointen i den historie, det er, at det der knæ, og den der grusveje, og den der overfølsomhed, og hele, at det lige pludselig bliver idyll, som det anslag, som man får lagt, at det hører med til det gode liv. Og det hører med til, at den der situation, hvor man sidder der, og stemningen er, ved vi børnefamilier, vi har oplevet det, man er på vej hjem på ferie, det regner, og man forudventer en lang hverdag i hverdagsliv, ikke? Og der bliver ikke sagt noget som helst. Så er der bare en, der endelig forlanger at få... Lidt hygge ind i. Og det behøver så ikke altid, selvom jeg vil anbefale det. Jeg synes, vi skal prøve at se et klip mere af en ung Steffen Brandt. Den her gang, der synger du. Okay. Fy. Jeg
Hvis nu den unge Steffen Brandt der stod ved siden af dig i dag, altså, hvad vil du gerne have kunne sige til dig selv dengang? Jeg tror, jeg vil nok lægge sådan en beroligende arm omkring skulderen på mig og sige, slap nu af, ikke? Jeg skal nok nå det. Bare roligt. Og det var du lidt nervøs for, ikke? Ja, og du er god nok. Du behøver ikke hver eneste dag bevise, at du er fantastisk. Prøv nu lige at være lidt til stede og nyde det liv, du har gang i, ikke? Jeg tror, at de fleste, uden at skulle tage andre med i faldet, tror jeg, de fleste drenge, unge mænd, som er lige ved livets begyndelse, at de har utrolig travlt med ligesom at få foldet al deres potentiale ud. Ikke? Og ser slet ikke, at det der potentiale, det også indeholder samvær og nærvær med familie, med venner, med børn. Og det tror jeg nok, at det, hvis jeg skal være helt ærlig og gå til bekendelse her i direkte tv, så tror jeg nok, at jeg og måske mig rigtig mange andre er lidt for lang tid om at fatte værdien af den frihed, man har, at den kun er noget værd, når den bliver bundet op med en eller anden grad af ansvar. Hvad mener du med det? Altså, at frihed først er noget værd, når du får ansvar? Fordi friheden i sig selv vil jo bare have mere. At den har en eller anden indbygget greed, som vi også kender fra andre dele af verden. Der er ikke noget, der stopper den. Altså, ligesom finansverdenen jo ikke er bundet op på andet et ønske om at maksimere, så er friheden, den har i sig en kraft, som bare vil have mere. Og hvis ikke den på en eller anden måde også bliver mødt med et krav om indhold i den frihed, et krav om at bruge den frihed til måske også at forløse nogle andre mennesker, en ny familie, nogle børn eller et eller andet, så bliver den bare sådan et ja efter noget mere. Så det er i hvert fald ret tydeligt, at der er sket et eller andet med dig. Det skulle der jo også gerne, kan man sige, henover de her år. Ikke også? Ja. Men jeg synes også, at vi skal prøve at spørge nogle af dem, i hvert fald en af dem, som kender dig allerbedst, nemlig et af dine bandkolleger, nemlig Svend, som sidder oppe i vores gæsterum. Kan du se ham her? Ja, og jeg sidder nemlig med Svend. Hvad synes du om det, som Steffen siger? Hvilken udvikling har han egentlig gennemgået i alle de mange år, du har kendt ham? Jamen, der, altså, hvis man tænker på teksterne for eksempel, så synes jeg, at ironien den er blevet lidt mindre. Samtidig synes jeg, at han er blevet mere skarp, sådan humoristisk, og faktisk en del sjovere, end han var i 80'erne. Og så synes jeg også, at han er blevet lidt mere nærværende, end han var dengang. Så det er rigtigt nok, det han siger, at han har lært at slappe lidt mere af. Jamen, lad os da kaste ned til ham igen og se, hvad han siger, Steffen. Du har lagt ironien på hylden og blevet lidt mere nærværende, er det rigtigt? Ja, det tror jeg, det har Svend ret i. Altså, nu skal vi ikke gå ind i en længere snak om ironien, men altså, nogle gange så kan ironien jo misbruges i retning af at ligesom, bruge den til at glide af på nogle vigtige ting og gemme sig bagved. Men den kan faktisk også bruges til at sætte fokus på noget, som er svært at tale om. Og det mener jeg nok har været min primære opgave, men jeg tror ikke længere, at jeg har tid til de der... hvad skal man sige, de der omveje. Jeg har mere lyst til at gå direkte til sagen, og så måske har jeg fundet ud af, at du faktisk ved at gå helt ind til kernen af en sag, kan du faktisk virkelig rive tæppet væk under dem, vi gerne vil nå med vores ting. Og nogen, som, jeg ved ikke, om du har revet tæppet væk under dem, men du har i hvert fald gjort et indtryk, og det er jo to unge mænd, som du har allieret dig med som producer på jeres nye plade her. Og de har faktisk et godt råd til dig. Er du klar til at høre det? Ja. Sådan. Han irriterer sig over ting i samfundet og har sin mening. Det kunne være et råd. Det skal han... Ja, hvis man kan bevare den der indignation, som skaber det drive, der gør, at man sådan hele tiden udvikler sig. Det er en god til, så bare bevare den der... Bliv ved med at være skolelærer. Skolelærer Brandt, ja. Skolelærer Brandt. Det må han gerne være. Ja. Du skal blive ved med at være skolelærer Brandt. Nå, fedt. Jamen, altså, nu skal der ikke være nogen hemmelighed, at når de siger det på den måde, så er det jo fordi, at op til flere gange må sende dem uden for døren, ikke? Op til på rektors kontor. Ikke? Og der kom de jo så tilbage med klædeligt røde ører. Ikke? Hvorfor skulle de på rektors kontor? De vidste jo godt, at det var galt. Fordi at du kan se det på dem, ikke? At de har det her personificering af frækhed og grove løger. Ikke? Men er de så meget anderledes, end du var dengang? Nej, jeg synes bare, de er kvikker, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay. Altså, jeg vil godt have været lige så skarp, da jeg var i deres alder. Hvad er de i begyndelsen af 20'erne eller deromkring? Ikke?
Ja. Men i hvert fald, de er skarpe, og de siger tingene direkte. Det kan jeg godt lide. Ja. Steffen, I skal jo synge et nummer fra jeres nye plade, Frys, ude på scenen, som er stillet op lige herude. Hvordan beskriver Frys det gode liv? Jamen, den beskriver lige præcis det øjeblik, som man kommer ud fra nogle gange i sit liv, hvor man rent faktisk i situationen er klar over, at det her det er enestående. Og det her det kommer aldrig til at ske igen. Og det her det er, holder op lige om lidt. Og det er forbundet meget med den følelse af at vide, at du skal miste. Og alt det, du holder allermest af. Ikke? Og den der dimension der, synes jeg er vildt interessant, fordi det er virkelig en ret voksen refleksion. Men vi spillede sangen til den store Danmarks indsamling, og hvor publikum fortrinsvis var efterskoleelever. Og da vi var hen i retning af slutningen, der rejste de sig op og klappede med. Og jeg tænker, det er fordi, at den på en eller anden måde intuitivt rammer et eller andet, som er universelt for alle mennesker, uanset om man har den erkendelse, eller har været der eller ej, så ved man bare, også børn ved, hvad det vil sige at miste, og hvad det vil sige at være til stede i noget, der er fantastisk. Vi glæder os til at høre sangen. Tak. Så tusind tak, fordi at du har lyst til at komme og sidde og snakke lidt med mig her. Fornøjelse. Så glæder vi os bare til at høre sangen. Tak.